Så er vi på Søndergade i Horsens, og det er vi med budskabet omkring social dumping. Social dumping, det er jo, når udenlandske virksomheder, som for eksempel Ryanair, prøver at banke bunden ud af det danske arbejdsmarked med fuldstændig horrible arbejds- og lønvilkår. Men det er jo også, når de borgerlige politikere kommer på banen med deres krav om at få sænket kontanthjælpsniveauet. Det, der sker, når man sænker kontanthjælpsniveauet, det er jo, som den borgerlige tænketank CEPOS også helt klart har sagt, det er jo, at man også banker lønningerne i Danmark ned. Så vi har altså denne her dobbelte trussel mod det danske arbejdsmarked, dels fra de borgerlige partier, der ønsker at sænke kontanthjælpen og dermed lønniveauet i Danmark, men jo også fra udenlandske virksomheder som Ryanair, som ikke ønsker at arbejde under danske overenskomster, og som tilbyder nogle helt horrible arbejdsforhold. Og det er jo arbejdsforhold, som gør, at hvis de bliver udbredt til resten af arbejdsmarkedet, jamen så vil ingen kunne flyve med Ryanair. De vil simpelthen ikke have råd til det.